Hej, og velkommen tilbage, hvis du har været her før. Nu tænkte jeg lige, at jeg vil lige give en kort opsummering af den tredje dag egentlig, og selve bryllupsdagen, fordi grundet i, at vi gerne ville være der i nuet og nyde det og sådan noget der, så rendte jeg ikke rundt med mit kamera andet end inden det hele begyndte. De klip især fra selve brylluppet og festen og sådan noget, det er faktisk... Det er min lillebror, der har filmet det, eller så nogle af vores venner. Så jeg har ikke selv rendt rundt med kamera. Og derfor mangler der også lidt, hvad kan man sige, lidt kontekst, lidt forklaring nogle gange, så derfor vil jeg bare lige bruge et par minutter på at lige forklare, hvad der egentlig skete. Og så kommer selve montagen bagefter, kan man sige. Det starter så med selvfølgelig, at vi har egentlig halvdelen af dagen til at bare slappe af, gøre os lidt klar og sådan noget. Og klokken 4, der tager mig og mine forældre og mine søskende en Uber hen til selve kapellet, hvor selve vielsen skal foregå. Vi er de eneste, der er der indtil videre. Min far og mor, de skal ligesom lige ind og øve nogle ting. De skal lige sættes ind i nogle forskellige ting, fordi der skal ske alligevel ret meget. Mens de er inde i selve kapellet og øve de her ting, så er mig og min lillebror og min søster, vi er udenfor i sådan receptionen. Og de andre gæster begynder at komme og så videre, og så da klokken er 5, bliver vi så alle sammen lukket ind. Og vi sætter os på vores plads og så videre, og musikken starter pludselig, lyset sådan lukker ned, der begynder at komme røg og alt muligt helt vildt. Og min far og mor kommer så kørende ind i den her lyserøde Cadillac, og Elvis begynder at synge, og de danser rundt og siger hej til os alle sammen, og det er bare helt skørt og helt vildt fedt. Mine forældre, de fornyer deres vows, deres løfter til hinanden og så videre, så videre. Vi danser lidt. Elvis synger 2-3 sange i det hele, tror jeg. Og efter det går vi så udenfor, hvor der så kommer en limousine kørende og henter os alle sammen. Den kører vi egentlig kun i sådan 5-7 minutter eller sådan noget, fordi vi skal hen til det sted, hvor vi skal have middagen. Det sted, det hedder The Stratosphere, hvilket er sådan et hotel med sådan et højt tårn og en kugle på toppen, hvis man kan sige det. Inde i den her kugle er der nogle bryllupslokaler, og en af dem har vi så lejet til middagen, eller mine forældre har. Vi er inde i den her kugle og spiser dejlig middag, og jeg havde lavet, som sagt, sådan en video til mine forældre, sådan med billeder fra, at de var helt små til nu, med musik og video og sådan noget. De blev rigtig glade for den. Jeg fik holdt en lille tale, en lidt improviseret tale, men de blev glade for den. Så var der nogle andre taler fra nogle andre venner og familiemedlemmer, og der var nogle quizzer også, og mine forældre havde lavet en Kahoot, jeg havde hjulpet dem lidt, og vi spiste, og der var fri bar, og det var super hyggeligt, og det gik helt som det skulle, selvom der var lidt tekniske problemer, men alt i alt var humøret super godt, og alle var rigtig glade, og alle nød det rigtig meget. Med de der bryllupslokaler, kan man sige, havde vi fået sådan en armbånd, som betød, at vi måtte gå op på toppen af den her kugle, hvor der er et par etager i, hvor de har forlystelser sådan der på toppen af Vegas-agtigt. Så vi havde 3 timer til den der middag. Efter de her 3 timer, blev vi så sluppet løs op på taget med alle de her forlystelser. Og vi havde alle sammen fået rimelig godt indenbord, så derfor der er ikke blevet rigtig dokumenteret meget mere derefter middagen. Og det er nok også derfor, I vil ikke mærke til, at videoen slutter ligesom lidt efter middagen. Ikke? Men anyways, vi var oppe her på toppen af den her kugle, og vi prøvede nogle forskellige forlystelser. Det var super sjovt. Og så blev det så tid til at gå ned, hele vejen ned fra hotellet, ned til gaden. Hvor at der så kom en partybus og hentede os. Og der havde mine forældre også så for noget alkohol, og nogle chips og noget slik og sådan noget, og den kørte vi så rundt i 2 timer, tror jeg. Og hørte musik og dansede og grinede, og det var bare super fedt, se hvordan familie og venner, alle aldre sådan festede sammen. Og det var bare helt vildt skørt. Igen, fedt. Da vi så havde kørt rundt i den 2 timer, så kom vi tilbage til hotellet. Det var egentlig meningen, at bare os unge, som min bror, min fætter, min kusine og mig, vi skulle op og være på... Vi havde nogle gamle udvekslingsstuderende, som også kom til brylluppet.
og de havde fået et værelse. Og det var egentlig meningen, at vi bare skulle op på deres værelse og hygge bare os, de unge. Men det endte så med, at hele selskabet kom derop, og vi drak lidt videre, vi snakkede, der blev danset limbo. Der blev brugt et håndklæde til at danse limbo. Og det var bare festen fortsat sådan lidt til klokken 1-2 stykker, hvor folk så begynder at daffe tilbage til deres egen hotelværelse og gå i seng og sådan noget. Og det endte så også med, at jeg sov hos mine amerikanske søstre, og det var super hyggeligt. Så det er ligesom hele bryllupsdagen kort fortalt. Og så kommer der så her lige om lidt, kan I jo se billeder, det meste af det, hvordan det foregik, hvor det var henne, hvordan der så ud. Jeg håber, det giver mening. Ellers så må I stille spørgsmål. Skrive eller et eller andet. Så ja, jeg håber, I vil nyde den, selvom der mangler meget, og der er sådan et huller, og der bliver ikke snakket så meget. Sådan noget. Men jeg håber, I vil nyde den, og synes, det er sjovt at se. Godmorgen! I dag er den store dag, hvor det hele skal ske. Jeg har faktisk været, klokken er allerede 11 her lige om lidt. Vi har været i gang i nogle timer faktisk. Jeg var klokken lidt 9 eller sådan noget 8 og var ude og hente lidt. Så vi har noget morgenmad, og så blev jeg lige vokset i ansigtet og fik lige det ordnet. Og nu skal jeg simpelthen bare lige have noget morgenmad, og så er det bare med at gøre os klar til det hele senere. Det starter klokken 4, skal vi være på det første sted. Så det bliver mega fedt. Okay, så status er, at det hele er sådan lidt stress og sådan noget, fordi jeg har forberedt en film til det her event, og det skal plukkes til en projektor, som skal op på sådan et lærred, storskærm. Og Mac er jo så lovely, at de har sådan nogle specielle, i stedet for hedder HDMI, så hedder det sådan Thunderbolt og det der, og hvad ved jeg. Jeg har prøvet at snakke med Louis om det, og vi skal lige prøve at finde ud af, hvilken kabel vi skal bruge for at få min computerskærm, kan man sige, projekteret op på lærredet, og det tager lige lidt rod og sådan lidt, fordi vi har ikke set, hvordan projektoren ser ud, og hvilken stik den har, og så jeg løber lige over i centret og mødes med Louis, hopefully, hvis jeg kan finde ham, eller få fat i ham, eller et eller andet, så vi kan finde ud af, hvad der skal bruges, og så bare virkelig krydse fingre for, at det er det, der passer i projektoren, fordi ellers så har jeg lavet en 18 minutter lang film uden grund, og det vil være lidt røv. Det med projektoren har næsten ordnet sig, må vi se. Jeg fik lige løbet nogle ærender i centret, og så fik jeg lige hurtigt trænet, mens der var rengøring op på værelset. Og nu skal jeg have et bad, og så skal jeg til at gøre mig klar. Og så er det lige rundt om hjørnet det hele, og det er så vildt. Jeg glæder mig så meget. Så yes, vi ses senere. Så er vi ved at være klar alle sammen til at tage afsted. Mener du det der? Jeg mener det her sygt meget. Kan du ikke lægge den her med den her? Jo, du kan bare lægge det, hvor du vil. Lille er klar, far er klar, mor hun er et eller andet sted derinde. Og vi skal ned og have en Uber lige om lidt. Mama! Damn, cutie. Så nu skal vi afsted, og jeg tror godt, jeg kan gætte, hvad det er, men vi ses gennem lidt. Dancing in the moonlight, dancing in the moonlight, everybody's feeling everybody's dancing in the moonlight.
It's gonna be a sit-down dinner. Ce sera un repas assis à 7 par table. Je pense que on pense souvent que c'est aux parents de And I love you.